Rigtig hjertelig velkommen til Nanoq fra Samsø. Det er den mest vidunderlige morgen her i starten af marts måned. Fuglene kvider, og solen skinner, og i overmorgen så bliver det lortevejr med 15 meter per sekund og en masse regn. Så lige nu er det værd til at fortælle lidt om Nanoq, som I lige ser et videoklip af fra en drone her. Nanoq, det er en 40-fods sejlbåd, og den købte jeg i 2007. Den lå over i Langeliniehavnen og havde boet der i mange år. Og jeg gik bare sådan lidt smålun på den, og på et tidspunkt blev den til salg. Og der var jeg ved at sælge en lejlighed i København, og så trak det desværre ud, så der er nogle andre, der nåede at købe den. Og heldigvis så blev de tilbudt en anden båd, som de kunne komme til at sejle i. Og så ville de gerne af med Nanoq. Så den købte jeg så i, ja, der i december 7. og fik den hjem til Samsø, og ja, så skete der ikke for meget, fordi jeg skulle også lige bygge et hus. Det er der sådan lidt billede af her, og det tager også tid, og der er mange ting, der tager tid. Men Nanoq er jo en stålbåd, og kan man sige, hvorfor købe en stålbåd, når der findes så mange gode glasfiberbåde? Man banker på den her. Stålbåd. Det handler om sikkerhed. Ganske enkelt. Og der er to ting, jeg er bekymret for. Det er at buller ind i en container ude på noget vand, og så er det, der går ild i den. Og jeg ved godt, at der sejler millioner af glasfiberbåde, som ikke rammer container, der er millioner af glasfiberbåde, der ikke går ild i. Men når nu jeg fik chancen for at få den her båd, så blev det sådan. Nanoq er som sagt en stålbåd. Og hvis man starter ude fra stævnen af, så kan man jo se det her, at den er rimelig solidt bygget. Den har en stævn, der går ned her. Den er lidt flad i stævnen. Og så når man går længere hen her, så har jeg valgt at grave ned, fordi så var det nemmere at arbejde på den. Men når man kigger her, hvis man kan se, det forreste er den her. Ned langs med kølen her, der er der et rigtig, rigtig kraftigt stålrør. Og så er der en stor køl. Den er ikke sådan en rigtig lang køl, men en rimelig lang køl. Og hvis man så går længere henad her, så er det så smart, så man kan komme tæt på her. Og ned i bunden af den, der har de svejst sådan en stor plade på, så hvis man skulle være uheldig og stå på grund, ja, så dels så står den godt fast, men dels så er den også nemmere at få til at holde balancen, og så har den måske også lidt bedre fat i vandet, det ved jeg ikke. Men som man kan se, så er rigtig kraftigt bygget. Og så sidder der nogle bolte, der er svejst på, der strider ud. Det er til nogle sinkanoder. Og ulempen med en stålbåd, det er jo, den ruster, hvis man ikke passer godt på den. Men det kan man jo gøre, blandt andet ved at sætte sådan nogle sinkanoder på. Så er der en anden ting, som jeg godt kan lide, men er nok her. Det er, ja, dels er propellen, den er dernede, den er godt beskyttet. Og så kan jeg godt lide, at roret, det er også rigtig solidt lavet. Rigtig kraftigt, det der hedder rorskæg her. Og så længere nede, så er det også utrolig kraftigt ror her. Så er man uheldig at ramme en container, som tager fat i roret hernede, ja, så bliver det nok bøjet, men det bliver ikke flået af, og der bliver ikke flået hul på den. Som man kan se, så har den nok sådan et rimeligt smalt agterskiv. Og det er sådan traditionelt her i 80'erne, 90'erne, at man lavede bådene på den måde. Cockpittet, det er sådan også meget traditionelt. I midten her skal der være et rat, og ja, her er deres plads her. Skydekarpen, den er meget midlertidig, fordi jeg flyttede nedgangen. Og ellers så er der stjernehammerne glat, fordi det har været minus 6 grader i nat. Nanoq, den er som sagt de der cirka 40 fod, 12 meter og 65. Og jeg vil lige gå en tur rundt på dækket her. Som du kan se, så er det jo altså noget solidt kram det her. Det er jo frostvær nu, så der er stjernehammerne glat, så jeg går lige lidt forsigtigt her. Et godt dæk bliver malet skridsikkert. Og ja, så er der nogle ting, man kan holde fast i, når man bevæger sig rundt på skibet. Og så er der sådan en beskyttelse her. Der kommer en doradeventil her, så der kan komme noget luft ind. Og den midlertidige skydekappe igen. Og her fra den her vinkel kan man måske lidt bedre se cockpittet, som ikke er voldsomt stort. Og hvis jeg så går rundt her,
og lige vender mig rundt her, så kan man se hele skivet her. Ja, sikke en morgen. Det er helt vildt. Marts, isen er hamrende koldt, og nedenunder nok, der er der cirka minus 5 grader nu. Så der skal lige gå nogle timer, før jeg kan komme ned og lave noget. Jeg skal også passe mit arbejde, så jeg har ikke tid til at være her. Men lad nok fra Samsø. Det bliver sådan en lille YouTube-kanal, hvor jeg vil fortælle om, hvordan jeg får den her båd gjort klar og får den ud at sejle igen. Vi ses!